Vi fejrer 10 års jubilæum for Vadehavet som UNESCO verdensarv. Vadehavet opfylder kriterium nummer 8. Og Vadehavet blev dannet efter sidste istid, som sluttede for omkring 12.000 år siden. Dengang stod der en stor iskappe herover i det østlige Jylland, og det sendte en masse smeltevand ud mod vest, og det endte ude i Vadehavet, og så har vandet efterhånden transporteret sand og mudderet ind i Vadehavet, og så blev der dannet nogle sandbanker og efterhånden også nogle øer, som danner sådan en barriere ud mod Nordsøen. Selv i dag kommer der, hver gang der bliver højvand, noget materiale med ind, som får, havbunden til at stige. Og det gør, at Vadehavet er faktisk noget af Danmarks yngste landskab, for det blev ændret for kun 12 timer siden.